Okay, så prøver vi lige igen. Det her det er 400 video. Ja, jeg tænkte, hvorfor ikke lige tage en ind på video i stedet for. Ja. Der er to ting. Det ene, jeg tænkte mig at gøre sådan, at min gamle Pokémon, nej, Pixelmon sag, den bliver til en form for server, det er sådan set i starten, fordi der er en masse mennesker inde. Som f.eks. Holm, René, Fu, Fleming, jeg kan tage min kast. Ja, de er inde på serveren, og så tænker jeg, hey, hvorfor ikke der nogen subscribe, skal jeg se jer. Og så laver det om til sådan en dags form for senere i dag. For jeg så går ind på Planescape. Hvor folk lige godt kan skrive lidt om sig selv og og så vil jeg så snakke med de mennesker, som jeg synes det er mest interessante. Og så vil jeg måske, og måske ikke, lade dem komme ind på serveren. Hvor I vil så komme ind med Adventure Mode, og så få et rent stort opsyn. Og så vil jeg få lov til at få bygget under opsyn. Uden at behøve at gå ud af deres ressourcer, fordi I kommer jo i Adventure Mode. Så er det sådan noget kort kreativt ting med opsyn. Så der er en anden ting, jeg tænker på en serie, hvor for eksempel jeg vil se på videoer, sådan jeg godt kunne tænke, der er hvordan folk gør fake det på sådan en spøgelsesvideo, hvor der sådan kommer en usynlig mand lige forbi, eller en usynlig gennemsnit mand lige forbi og svarer ude. Men ja, det, jeg har ikke nogen af jer nok set. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man gør, man gør fake det. Så kan I så sende idéer ind til, hvad jeg ellers godt kunne tjekke ud. Ja, og undskyld. Afgrund. Åh, min bil er overfød. Jeg har højt, men bare rigtig varm. Undskyld, det er bare ostøjen, der skal nok til. Det var egentlig det. 400 videoer. No life. Fantastisk. Holy. Jeg lægger ikke en masse ting om min, når jeg skal bruge til at høre hans ting. Og vi ses i næste episode, der er så måske der ikke skal ansætte med at subscribe, men det er der, vi vil se jer i den næste episode. Vi...